Vi er i dag taget en tur til Hjørring, hvor vi skal op og overraske månedens gensidige kvindeligaspiller. Landstræneren og ligatræneren de er igen stemt, og valget igen faldet på en fra Hjørring. Hun tror, at vi skal op og lave en masse andet video, men hun skal også overraskes med titlen som månedens gensidige kvindeligaspiller. Så kom med på turen. Nej, jeg sagde dig. Nej, er det rigtigt? Jeg brokker mig. Nej, men jeg sagde, at du var ærlig. Og du er færdig. Hvad skal der til, for at man kan være den bedste spiller i gensidige kvindelige og månedens spiller? Han kan score nogle mål. Ja, hvis man ikke ved, hvor score mål. Hvis det er deroppe, man spiller jo. Hvis det er spørg Møller. Om en. Altså, jeg synes, man skal vel bare være god hele måneden, ikke? Ja. Og så synes jeg bare, at det vigtigste er sådan at være altså synlig i kampene. Ja. Og man behøver ikke at lave mål, jo. Ja, stabil. Men have altså, gode aktioner. Det er afgørende, f.eks. hvis man forforspiller, ja. Så lige... Altså, men jeg tænker også, det er ret afgørende, at ens hold gør det godt, ja. For man selv kan gøre det godt. Ja, enig. Ja. Helt sikkert. Så når ens hold har gode perioder sammen, og selv gode perioder. Ja. Ja. Vær stabil. Ja. Mm. Stabil. Godt. Vi har fået alle stemmerne for månedens gensidige kvindelige spiller i november måned. Og det er dig, Hansen. Hey! Hey! Ja, tak! Tillykke, Snærle. Hvad har du at sige til det? Du har en kæmpe for arbejdsradios. Du gør det mega godt for dit hold. Og du er en stabil, rigtig knalddygtig spiller. Det var ordene fra Lars Søndergaard. Tak for det. Vil du lige sige Nej, jeg vil ikke sige det. Hvordan er Snærle som holdkammerat? Hvor skal man begynde? Ja, det er bare mega fedt at have sådan en, man bare kan... Man kan give hende bolden, og så kan hun dribble lidt rundt, og så er hun bare afgørende også. Ja. Altså, har scoret nogle vigtige mål for os. Og så arbejder du også bare sindssygt hårdt, både i altså, defensiv og offensiv. Ja, du flyver jo og rundt. Både kamp og træning. Og spiller også andre gode. Og, ja. Det er bare lidt af det hele. Ja, det er det hele. Ja. Stabilt. Ja. Ja. Stabilt, ja. Hvis I må skyde, hvor langt tror I så på, at hun kan nå? Hele vejen. Hvor langt kan man? Hele vejen. Ja. Hvornår stopper man? Ja, hvornår stopper man? Hvornår stopper man? Ja. Ej, hun kan nu virkelig, virkelig langt. Ja, det kan hun. Ja. Ingen tvivl om det. Ja. Og dig selv, Snærle, hvad siger du til? Jeg er lidt glad. Tak nemlig. Det er da fedt. Men det kunne jeg ikke gøre uden dem jo. Du har haft et suverænt efterår. Prøv lige, kan du lige sætte nogle ord på hele sådan efterår? Jamen, det har vel været et efterår med mange kampe og mange oplevelser. Både med landsholdet, men også med klubben. Både Champions League og ja, spillet mod Lyon. Kæmpe oplevelse for os alle sammen, tror jeg, selvom at det ikke gik så godt jo. Så bare været kæmpe oplevelse og fedt med så mange oplevelser. Tillykke med det. Tak.